Hej Brian. Hej med dig. Skatteordfører fra De Konservative. Og fordi det er fredag, så får vi fredagsslik. Så får vi nemlig fredagsslik, og vi har købt en dejlig masse fredagsslik, så du kan bare gå i gang. Må jeg tage noget af det? Jeg er meget, meget lækker sulten nu her. Det er nemlig det, vi skal handle om. Eftermiddagen. Hvad vælger du? Der er både vingummi og lakrids og marcipanbrød. Jeg kan næsten lide alt slags slik, men en af de få ting, jeg ikke kan lide, det er marcipanbrød. Men hvad tager du så? Jamen, jeg tager, kan jeg ikke tage sådan lidt en for hele paletten, lidt lakrids og lidt vingummi og sådan noget? Men langt til? Jamen, ved du hvad, jeg tager noget lige om en sekund. Jeg har taget både en vingummi og en lakrids. Men nu er jeg jo en høflig konservativ, ikke? Altså, så derfor vil jeg ikke tale med mad i munden, som I to gør nu. Det må man gerne hos os. Må man det? Jamen, se, mine børn lytter jo til det her. Desværre lytter de til det her, ikke? Det er jo ikke som far gør det, som far siger, ikke? I går var I ude efter sommergruppen og fortalte, at vi skal afskaffe afgiften på en masse lækre varer. Det er god chance, at jeg kunne spise slik samtidig, hva'? Det er chokolade og lakrids og skum og bolsjemasser, som jeg har tykkummi og vafler og is og alt det gode. Brian, tag nu det for dig. Jeg spiser løs. Nu måtte du lige skylle efter, men så prøver du i det igen. Jamen, vi fejrer det her. Jeg spiller på, hvor meget I kan nå i løbet af de her minutter. Jeg kan oplyse over for seerne, der er røget en tredjedel af tallerkenen over ved mig nu. Jamen, du er virkelig, du er langt altså ikke til, Brian. Nej, men altså, der burde være noget webcam, ikke? Så lytterne, de kan følge med i, hvor meget I spiser. Der er webcam på, bare roligt. Ja. Tak, fordi du kom, Brian. Så tak. God smaskeri videre. Tag så lige en sidste ting her. Må jeg godt tage flere end en ting, fordi nu har jeg jo talt færdig. Også taget til barefod. Ja, okay. Husk, der er webcam på, så du kan ikke bare sige, du tager, og så ikke gør det. Der røg en saltfisk. En vingummi her. Sådan. Og en vingummi til her. God eftermiddag. Bare tak, der er Disney Show i aften kl. 19. Her er Disney Rascal. Glæder mig.